beautiful, you should know it. You're beautiful, beautiful, you should know it. I think it's time that you show it. You're beautiful, beautiful. Hej og velkommen til den her video. Vi sidder ude og nyder et dejligt vejr med overtøj og sådan noget på, så... Og vi vil lave et tag. Ja, det hedder 15 Weird Christian, eller 15 Weird Christians tag, hedder det, tror jeg. Du har bare ikke smittet mig med det der. Næh. Og det er... Jeg siger bare sådan noget andet nu. Næh. Okay, vi starter bare. Hvad er et kælenavn, som kun din familie kalder dig? Har du et? Kan du ikke starte? Jo. Min familie kalder mig ret tit Bine. Jo, nogle gange så siger min far også sap. Det ved jeg ikke hvorfor. Og så kan I nok regne ud, at jeg er Bine. Kig så. Min familie kalder mig nogle gange lærer. Eller min mor. Okay. Ej, så låste den Laura. Det gjorde din telefon denne. Okay. Hvad er en underlig vane, du har? Sig Ej. Jeg får hele tiden is over det hele. Hvad med dig? Jeg tror ikke, jeg har nogen underlige vane. Har du nogen mærkelige fobier? Jeg kan ikke lide broer. Jeg kan ikke lide myrer. Og jeg kan ikke lide myrer. Og jeg kan heller ikke lide at flyve. Det kan jeg godt lige sige alle sammen om. Jo, nogle gange sådan, hvis jeg har en lidt dårlig dag, så hader jeg, når ting står tæt på mig. Det hader jeg virkelig. Det kan jeg slet ikke klare. Eller hvis der er nogle folk, der sidder tæt på mig, men så er det godt, at jeg har en god dag i dag. Hvad er en sang, som du i al hemmelighed elsker sådan at flippe ud til? Jeg ved det ikke. Det er bare sådan, hvis jeg hører en playliste på Spotify, så flipper jeg bare ret tit ud, hvis jeg er alene. Din? Jeg ved det ikke. Jeg håber, I kan høre os på de der fugle. Hvad er et af dine, eller hvad er dit største sådan dyrehad? Myrer? Dyremishandlere. Hvad? Hvad? Dyremishandlere. Jamen, hvad for en dyr er du sådan, kan du ikke mest lide? Myrer? Hvad? Okay. Myrer? Ja. Altså edderkopper, de er sgu også slemme, når det er sådan nogle store nogen. Det er de altså. Ellers så tror jeg godt, jeg kan lide alle dyr. Du er dyr. Jeg kan elske dig. Kom nu. Jeg har fået stierflip. Okay, hvad er en af dine nervøse vaner? Jeg bider min hud. Nervøse vaner. Jeg spiser min hud selv. Døde hudceller. Det spiser jeg ikke fra bunden af. Jeg er faktisk en kannibal. Okay. Nogle gange så sidder jeg også og ryster sådan her med mine ben. Det gør jeg også. Hvilken side af sengen sover du i? I midten. Hvis det er en enmandsseng, så sover jeg nok i midten. Men hvis det er en tomandsseng, så sover jeg yderst. Nej, inderst. Ja, men hvis det er Så føler jeg lidt mere sikker. Ja, men der er jo, hvis det er tovejtag, så er det jo to sider. Ja, så sover jeg inderst. Jamen det er jo ikke sikkert, at man kan sove inderst, hvis det er sådan midt i det hele. Nå, så sover jeg i højre side. Nej, venstre. Ja, det er bare, jeg sover bare. Skovsvig. Dig. Ups. Hvad var dit første sådan tøjdyr, og hvad hed det? Min var Peter Plys, og det var rigtig stort. Og det hed Peter Plys, hvis der var nogen, der var i tvivl. Mit, det var sådan en lille fed kanin. Det var sådan en prop, det var virkelig tyk.
Og så er den sådan en rød dreng på. Og jeg tror ikke, den havde noget navn. Jeg fik den som en dåb. Nå, så får vi slet ikke bare om så færdig der. Jo, det tror jeg. Men det er den første, jeg kan huske. Hvilken drink bestiller du altid på Starbucks? Og vi har ikke Starbucks i Danmark. Så vi siger bare, at det er Joe and the Juice, fordi at vi kan rigtig godt lide Joe and the Juice. Hvad bestiller du? Det er sådan lidt forskelligt. Okay. Jeg bestiller altid power shake, og jeg tror faktisk det er rigtigt nok, at det giver power, fordi det giver rigtig meget power. Og så bestiller jeg altid deres sandwich, der hedder turkey. Den er bare... Det er jo virkelig bare god. Det kan godt være, at det koster 100 kroner, men det er virkelig noget mumsmad. Mumsmad. Ej, det kommer kraftigt tæt, altså. Okay. Kom. Okay, hvilken vej vender du i badet? Ud mod indgangen. Ud mod indgangen. Jeg vender sådan... Altså, vores indgang, den er sådan skrå. Det var også. Så Og jeg så, vender jo skråt ind i badet. Men så står jeg lige ud, så jeg kigger på væggen. Det gør jeg ikke. Man kan jo lukke vores sammen. Mm. Og så står jeg, så jeg får bruseren i ryggen. Det gør jeg også. Har du nogle sådan underlige body skills? Kropsskills? Har du det? Noget underligt? Læg Ja, den min der, finger. Man kan ikke høre Min noget. finger. Den er ret fantastisk. Hvordan kan du gøre det? Jeg kan ikke gøre sådan noget der. Jeg har en ekstra knogle i næsen, hvis det er sådan. De har en ekstra knogle i. Hvad er din favorit sådan mad, som er dårligt? Altså sådan er dårligt Favoritmad. for din krop, Nå, men som du elsker at spise alligevel. sådan set. Ja, det vil jeg også sige. Åh nej. Eller chokolade. Hvad er noget, du altid siger? Ah! Jeg vidste, du ville sige det. Og det er lige meget. Det er lige meget. Jeg hader seriøst, når man siger, det er lige meget. Hun køber bare en ny. Og det siger jeg så ikke. Eller det er fuldstændig ligegyldigt. Fuldstændig. Okay. Tid til at sove. Hvad har du på? Ja, det. Hvad har du på? Altså lige nu har jeg min balance. Når du skal sove. Jeg har shorts på, og så har jeg Ja, det har jeg også. en løs trøje på. Ellers har Det jeg har bare jeg en også. stor trøje på. Ja, Eller den er ikke det har jeg stor, også. den er stor som mig. ja, det har jeg også. Okay. Jeg tror, det var alle de spørgsmål. Eller det ved jeg, det var. Vi ses, og tak fordi I så med i den her video. Og ja, vi var lidt klodse i vores første video og sige, ikke glemmer at sige vores navn, men jeg hedder Laura, og hun hedder Sabine, Jeg hedder Asbjørn. og jeg hedder Torgild. Nej, okay. Jeg hedder faktisk Lyd. Vi vil, ja, Nikolaj. vi ses alle sammen. God dag. Hej hej. Nej, lad være. Hun er sådan lidt hokus pokus. Røg. Au, mit hår. Dig derinde. Dig. Ikke rør med kameraet. Lige der. Du er kraftedeme sød. Du er sød, dig der ser med. Så ved du det. Så ved du det, siger jeg til dig.